I sin beskrivelse af ørkenvandringen fortæller Paulus i 1. Korintherbrev 10. kapitel, at de drak af en åndelig klippe, som fulgte med. Det er vers 4. Og så tilføjer han sin fortolkning, og den klippe var Kristus. Det kan godt være, at mange læsere stusser over denne allegoriske fortolkning, men Paulus har den ikke ud af det blå. Den er faktisk til stede i 5. Mosebog selv. I Moses sang i kapitel 32, et flot stykke poesi, der bruger Moses netop, fordi det er poesi, billedet om Gud som klippen. Vi læser her i vers 4 i kapitel 32 i 5. Mosebog om Herren, han er klippen, hvis gerning er fuldkommen. Og lidt senere i denne lange sang, så omtaler han Herren som klippe, og de andre guder taler han om på følgende måde. Deres klippe, altså andre folkeslags guder, er ikke som vores. Så Paulus bruger her 5. Mosebog selv til at tale om klippen på en åndelig måde, og så påpeger han det, som er den særlige kristne synsvinkel. Den klippe var Kristus, altså Kristus var den herre, Jave, som fulgte med. Velkommen til endnu en smagsprøve fra 5. Mosebog, som vi læser sammen i dette 3. og 4. kvartal bliver det af 2021. Lad os gå tilbage til begyndelsen af 5. Mosebog. Her siges der nemlig en enkel sætning. Dette er den tale. På hebraisk er det ikke den tale, men det er de ord. Dette er de ord, Debarim, Moses holdt eller fremlagde for hele Israel. Det interessante er, at afslutningen på 4. Mosebog lyder næsten på samme måde på hebraisk. Dette er, eller var de, og så er der på dansk sagt korrekt, befalinger og retsregler, Herren gav israelitterne gennem Moses. Ligheden afslører en markant forskel. Love og retsregler, mitzvot ved hamishpatim på hebraisk, love og retsregler er ikke det samme som hadevarim, som ordene. I 5. Mosebog er der en række taler, hvor Moses på særlig måde taler som pastor. Han opbremser ikke bare lovene, han inspirerer, han motiverer, han forklarer langt mere end det, vi har set i de Mosebøger, der går forud. Så når vi skal se på baggrunden for 5. Mosebog, så er vi nødt til at have et overblik over alle 5 Mosebøger. Og 1. og 5. Mosebog har fællestræk. Selvom Moses i sin gennemgang af historien i kapitel fra kapitel 1 og frem efter i sine taler i 5. Mosebog ikke fortæller noget om det, som vi har i patriarkhistorien, så er det dog nogle fællestræk. Allerførst er der temaer, som er fælles. Gud skaber ved sit ord. Og dette ord har også særlig betydning i 5. Mosebog. Ordet er kommet os nær, som Moses taler om i kapitel 30, vers 11-14. Første Mosebog lægger en særlig vægt på forbandelser og velsignelser. Da syndefald kom der også forbandelser, og Abraham bliver kaldt til som den første at bringe velsignelser. Det skal ske gennem hans slægt, hans afkom og endelig gennem Messias. I 5. Mosebog, så afslutter bogen med en appel til folket om at holde fast ved pakten, for enten vil de, hvis de svigter, blive ramt af forbandelserne, eller de vil blive velsignet, altså modtage velsignelserne. Så temaet om forbandelse og velsignelse, som går igennem hele 1. Mosebog, det bliver nu forstærket her i 5. Mosebog. Det er Guds folk, som skal modtage velsignelserne, ved at følge pakten, og derved, som Abraham og opfyldelsen af Abrahams og løfterne til Abraham, kunne blive en velsignelse for alle.
Så er det interessant, at ligesom Moses giver begrundelser lidt dybere for nogle af lovene, har vi i 1. Mosebog faktisk en fortællemæssig begrundelse for nogle af de love, der kommer. For eksempel ved vi ikke fra lovgivningen i sig selv i 2. til 4. Mosebog, hvorfor man skal aflevere sin tiende. Men det er forklaret ved hjælp af et par beretninger i 1. Mosebog, først om Abraham, der giver tiende, og senere om Jakob. Og Abraham giver tiende i erkendelse af, at Gud er skaber. Så her har du en fortælling i 1. Mosebog, der giver et teologisk fundament for loven og en forklaring på hvorfor, som du ikke finder i selve lovgivningen. 2. Mosebog og 4. Mosebog har også fællestræk, når man sådan ser de 5 mosebøger udefra. De genfortæller ofte på de tilsvarende historier, og så har vi i midten selve ritualbogen, 3. Mosebog, og i midten af den har vi den store forsoningsdag i kapitel 16. Men lad os vende os i denne titbit igen til begyndelsen af 5. Mosebog. Jeg vil godt læse for jer den indledning, vi har til den første tale. Sagen er den, som jeg nævnte, at der er forskellige taler, og hvis du går ind på Adventistkirkens hjemmeside, adventistkirken.dk, så vil du kunne finde under bibelstudiemateriale nogle af disse ting, som jeg også nævner her. Den første tale, Moses holder, er gengivet i kapitel 1, vers 6, til og med vers 40 i kapitel 4, indrammet af en kort historisk redegørelse for hvordan og hvornår. Denne tale har et stærkt personligt præg. Moses klager lidt over den situation, han er i på grund af folket, som har gjort, at han har mistet besindelsen og ikke kommer ind i det forjættede land. Den afspejler hans personlighed og hans menneskelighed. Den næste tale er pakstalen. Den er lang fra det første kapitel, første vers i kapitel 5, til slutningen af kapitel 26, og så igen med et historisk indskud i kapitel 27, så igen hele kapitel 28. Den tredje tale er kortere, det er forbandelse og velsignelse i kapitel 29 og 30, og så afsluttes bogen med 2 poetiske stykker, nemlig Moses sang i kapitel 32, den har vi berørt, og så Moses velsignelse, en profetisk velsignelse i kapitel 33, som svarer til den velsignelse, profetiske velsignelse, som Jakob, patriarken Jakob, gav i slutningen af 1. Mosebog i kapitel 49. Altså er der 2 træk, som binder 1. og 5. Mosebog sammen. Men lad os læse fra det første vers i kapitel 1 i 5. Mosebog. Dette er den tale, Moses holdt til hele Israel øst for Jordan, i ørkenen, i Araba-lavningen over for Shuf mellem Paran og Tofel, Laban, Hazerot og Disahab, 11 dagsrejser for Horeb, det er et andet navn for Sinai, af vejen over Seirs bjerg til Kadesh Barnea. I det 40. år, på den første dag i den 11. måned, talte Moses til israelitterne, ganske som Herren havde befalet ham. Det var, efter at han havde slået amoriterkongen Sihon, som regerede i Heshbon, og efter han i Edrei havde slået Bashans konge Og, som regerede i Ashtaroth. Øst for Jordan i Moabs land gav Moses sig til at indprinte denne lov. Altså forklare den tydeligt, det er meningen med ordet indprinte fra det hebraiske BE'er. Det første, som man stusser over, hvis man læser som moderne læser, det er alle de her navne. Og du kan gå ind på hjemmesiden, Adventistkirkens hjemmeside, der kan du finde en komplet liste med forklaring til alle navne, person- og stedsnavne, som du har i 5. Mosebog. Det kan være en hjælp til læsningen. Men her vil jeg prøve at påpege, at disse første 5 vers er opbygget som en omvendt parallel, og i midten har man det tidsrum, det tidspunkt, hvor Moses talte. Først er der sagt, det skete øst for Eden, eller for Jordan, ikke østen for Eden, det er noget helt andet. Øst for Jordan, og det er sagt igen i kapitel 5, så de passer til hinanden. Så har vi vers 2 og vers 4, hvor der først tales om Kadesh Barnea. Det er det sted, hvorfra man i sin tid sendte spejderne, og det emne vil Moses tage op i den første tale, i den første del af talen fra vers 19 i kapitel 1. Og så har man i vers 4 noget, der svarer til,
Her lægges der op til omtalen af kongerne Sihon og Og. De kommer i den anden del af Moses første tale. Så midterpunkterne her, vers 2 og 4, de bygger op til det, som kommer i Moses tale. Og i midten, så har vi altså tidspunktet, hvor Moses talte. Det er i år 40. Ordet, eller tallet 40, får en stor rolle i Mosebøgerne på mange måder. Vandet faldt over syndfloden, over jorden og ved syndfloden i 40 dage. Moses tilbragte 40 dage på bjerget med Gud. Men tallet har her også profetisk betydning. Ligesom spionerne havde brugt 40 dage på deres undersøgelse af det lovede land, måtte folket vandre 40 år i ørkenen, fordi de ikke havde tillid til Guds løfter om at hjælpe dem med erobring af landet. Nu står de altså foran afslutningen på denne profetiske periode. De står foran opfyldelsen af løfterne. Og det vil blive opfyldt, hvis de følger pakten, som Gud har givet dem. Og det er den, vi skal se på næste gang i vores næste smagsprøve. Tak fordi du lyttede med.